Hej Torben. Hej Amalie. I dag har vi snakket om emnet drift Ja. og kærlighed, selvkærlighed Ja. og lyst. Og lyst, Ja. Og hvad der ligger under en drift, og hvad der ligger under en lyst. Ja. Og hvad der ligger under det her form for, hvorfor det er selvkærligt at følge sine drifter og sine lyster og sine behov. Ja. Vi har taget udgangspunkt i et spørgsmål og sige, hvorfor handler jeg, som jeg gør? Og hvorfor gør man det, mon? Det gør man jo, tænker jeg, ud fra en strategi, som man har opdyrket igennem, måske fra dengang man var helt lille. Fordi når man er lille, og man oplever nogle ting, som kan være svære, så har man ikke den her den voksne måde at sige fra over for tingene på. Og det er også derfor, når man oplever et behov, som ikke bliver indfriet som voksen for eksempel, eller som når man bliver større, så kan man opleve det behov, at man kan høre en stemme inde i hovedet, som lyder lidt barnlig. Alle andre er dumme. Ham der arbejdsgiveren, han er også bare åndssvag, han er dum, han ved ikke noget, eller... Og sådan meget forsimplet ja, det er meget forsimplet udtryk, der bliver sagt. Og når det er sådan et forsimplet udtryk, sagt fra et eller andet lille barns version, så kender det lille barns version jo heller ikke behovene for den voksne. Sådan så at den voksne del, som man så sidder i dag og ikke får indfriet sin behov, lever i virkeligheden efter et eller andet lille barns behov. Eller en lille barns drift. Ja, et lille barns måde at se ting på, og et lille barns måde at få opfyldelsen på. Ja, og forstå verden på. Så derfor så kan det jo nogle gange måske være rigtig svært, når man så bliver større, eller kommer ind i et parforhold, hvis man så stadigvæk har et lille barns drift eller behov. Fordi et lille barns behov i et parforhold kan jo være ødelæggende, hvis man kommer ind i et parforhold, men med et lille barns drift. Jeg vil have mit slik nu. Jeg vil have min is nu. Det der med, at man ikke kan behovsudsætte tingene, fordi det skal være nu. Fordi det er det lille barns drifter, der taler. Også det, at man egentlig ikke, måske slet ikke har opdaget, hvilke behov der egentlig ligger derude. Eller hvilke flere behov, der ligger derude. Præcis. Om det er et behov for noget omsorg, om det er et behov for at blive set og hørt. Er det et behov for at... Fordi et lille barn, når et lille barn har sat sig noget for et behov, der skal opfyldes, så bliver det ofte også lavet som en kontrakt. På den måde, at jeg kan aldrig nogensinde stole på andre mennesker. Hvis forældrene for eksempel har været lidt for hårde ved det her barn her, eller hvis barnet har oplevet, at aldrig blev lyttet til, eller der ikke har været tid til barnet, så får barnet den oplevelse af, at det her barn kan ikke stole på andre. Og det er også det barn, det lille barn går ind i et parforhold med, for eksempel, at man ikke kan stole på andre. Så på den måde, så er det jo ikke særlig selvkærligt at blive ved med at have en drift, som omhandler noget fra et lille barns perspektiv. Derfor er det nogle gange vigtigt, at vi får kigget på faktisk vores indre barns oplevelser. Ja, opdage, hvad der sker inde i os. Ja. Opdage forskellige ting, eller kan man sige. Gå ind og se på, hvad er det egentlig, jeg har lyst til? Ja. Hvad er det for behov, der ligger bagom? Og hvad er det egentlig for en strategi, jeg bruger? Ja. Og se på, hvor moden er den her strategi. Ja. Er det en strategi, som er skabt af en sådan automatisk reaktion? En gammel tillært reaktion? Præcis. Eller er den egentlig skabt ud for noget sådan lidt mere analytisk, som man har lært gennem livet? Og det er jo netop de automatiske reaktioner, der ligger i det ubevidste sind jo.
Ja. Og det er jo det der med i vores ubevidste sind, hvis der er sådan 90% af de ting, vi gør, 90% af vores adfærd og vores måder og strategier og tanker og mønstre, alt det der, det ligger jo i vores ubevidste sind, og det er faktisk vores indre barns strategier og måder at håndtere verden på, der ligger der. Ja, det er jo forankret både i det neurologiske, men det er også forankret i kroppens hukommelse. Ja. Det er drevet af forskellige energier i kroppen. Ja. Og det bliver sådan ofte er det en sammensætning af flere ting. Ja. Der kan være både en drift fra forskellige steder i kroppen. Ja. Der kan også være en selvkærlighed, som kommer fra hjernen. Ja. Og gå ind og lægge mærke til, hvor kommer tingene fra. Præcis. Og hvis vi lever efter 90% af vores ubevidste sinds drifter, så er det, vi sejler i ring. Ja. Altså hvis du sidder i en robåd ikke og sejler med en år, og det er de 90% af den, så er det, du kører i ring, og det er der, man snakker om det der med, at man løber i hamsterhjulet, eller man kører i ring med de samme ting, de samme mønstre, men er simpelthen låst fast i at kunne gøre noget andet. Ja, fordi man har ikke stoppet op og kigget på det egentlig. Nej, og hvis du ikke forstår det, så er det, du bliver ved med at gøre det. Og leve efter de her drifter, som i virkeligheden hører en helt anden tid til. Ja. Vi har snakket tidligere om til en session af vores start. Ja. Det er med, at der er en del af en, som ikke har fulgt med ens udvikling. Ja. At, det er rigtigt. At der er nogle forskellige sider, hvor man udvikler sig. Ja. Og så er der nogle sider, som ikke har fulgt med. Der er aldrig været kigget på det. Der er aldrig kommet en sådan analytisk vinkel ind over. Nej. Og også er der jo mange, der sådan erfaring eller betragtning om, at jeg er, som jeg er. At det er støbt i mit DNA, eller det kan jeg ikke ændre på. Det er min kultur, eller det er, sådan gør vi i min familie. Ja. Det er gamle overbevisninger. Ja. Og man kan sige, det som, når jeg tænker på kultur, uanset om det er samfundskultur eller familiekultur, så tænker jeg det som en, bare at gøre det samme hele tiden. Ja. At det er et mønster. Så kultur kan selvfølgelig have nogle værdier, men når man bare gør noget, fordi man gør det, uden at egentlig overveje, hvorfor man gør det. Ja, og er der egentlig de værdier i det, som jeg tror, der er. Og hvor stammer den overbevisning fra, eller den værdi fra? Ja. Altså der skal vi jo heller ikke glemme janteloven, vel? Og det 11. bud, jeg ved, hvad du gjorde. Ja, det har jeg aldrig hørt. Nu gør du det. Den er nede med mig også bare dårlig. Ja. Men der kommer jo også rigtig meget fra den jo. Den danske kultur har jo bare janteloven med sig. Ja. Så meget. Altså den er jo ikke. Nu har jeg en dreng, der kører cykelløb jo. På højt plan. Og hvis han sidder og siger for eksempel, hvordan går det i dag, om jeg vinder, så vil folk glo på mig og tænke, hold kæft, en høj og snobbet, hvad han tænker om sig selv. Hvorfor ikke sige det? Hvorfor ikke sige det, i stedet for at tænke, det kommer nok ikke til at gå så godt. Eller. Altså, så kommer det sgu heller ikke til at gå godt, vel? Nej, men man kan sige, der er begyndt at komme lidt mere bevidsthed omkring, at jo mere man visualiserer sine mål, og jo mere man laver sig ind i sine mål, jo mere sandsynligt er det, man når dem. Ja, og det er jo der, hvor vi i forhold til det her, når vi har lavet hypnoser og samtaler i NLP, laver det her reframing. Ja. Reframing er jo en evne til at vende tingene lidt på hovedet. Ja. Jeg ser en problemstilling egentlig som ressourcer. Ja. For når man tænker på ressourcer, så har vi har alle sammen de samme basale ressourcer, og de kan bruges forskelligt i forskellige situationer. Ja. Så i en situation, hvor man skal sige fra over for noget for eksempel, så har man faktisk kun et vist antal muligheder i den situation. Det antal muligheder er fælles for os alle. Men det der er forskelligt, det er, hvordan har vi lært at bruge. Så siger man fra med vrede. Siger man fra ved at udtrykke, hvordan man har det. Siger man fra ved at bruge hænderne. Ja. Og der er jo noget i vores opvækst, hvor vi har lært noget. Præcis. Og den ligger ret ofte i vores barndom. Fordi
når vi er 0-5 år gamle, der er vi jo ikke så bevidste. Altså der er vi ikke sådan, der har vi ikke den bevidsthed, som vi har i dag. Der er en anden form for bevidsthed, hvor det hele handler om mig. Når man når omkring de der 5 år der, så begynder man sådan at få en lidt større opfattelse omkring, hvem man er, og opfattelse omkring det her med, at man har behov for andre mennesker på en anden måde. Og det er også der, man kan opleve, at man får noget angst, eller opleve, at mor og far ikke er der, eller man begynder at tvivle på sit eget værd, og man er god nok, fordi man føler, at måske, hvis man har været udsat for det, at forældrene har for travlt til en, for eksempel. Det kan godt plante en følelse af ikke at være god nok. Jeg havde faktisk en klient engang, som kom, fordi hun kunne simpelthen ikke sove alene. Hun havde 2 børn, og når børnene var der i lejligheden og sov sammen med hende der, altså det var sådan nogle delbørn, så kunne hun godt sove, men lige så snart de var væk, så kunne hun ikke sove. Hvor kom det fra? Det kom så fra, at jeg havde lavet en hypnose på hende, hvor at, hun kom tilbage til oprindelsen af den her angst her, altså hvor det her med at stå alene. Og der handlede det simpelthen om, at hun havde været de der 3-4 år gammel. Og moren, hun var gået, hun boede alene med sin mor i en lejlighed. Der var moren gået i kælderen for at vaske tøj. Og der ser hun sig selv stå ved den her dør her og bare skrige og banke og altså var helt vildt angst. Og den der ensomhedsfølelse, den her følelse af at blive forladt. Og den har simpelthen plantet sig i hende i det øjeblik der, hvor hun så har lovet sig selv, at man kan ikke stole på, at de kommer tilbage igen. Ja. Selvom hun jo rent faktisk kom tilbage. Ja, hun kom tilbage, men lige der fik hun jo så meget skræk i livet, og følte sig så forladt af helt alene. Så hun troede jo, at når der var nogen, der forlod lejligheden, så satte det sig i hende som sådan en skræk nærmest. Og det er jo det, hun er kommet til at tro på igennem hele hendes voksenliv også. Og det er uhensigtsmæssigt jo. Det må man sige. Og hun har måske ikke reflekteret over, hvor det kom fra. Eller? Hun vidste ikke, hvor det kom fra. Hun vidste ikke, hvor det kom fra. Nej, hun anede det ikke. Hun var for ung til at huske det. Ja. Men hun så det her i hypnosen her, og det var sådan en aha-oplevelse for hende. Hun tænkte, hold da op. Altså, tænk sig, at jeg er gået i alle de år med den her frygt for at blive forladt. Og så stammede det bare fra det. Jamen, nogle gange så er det, kan man sige, nogle gange er det ret simpelt. Det er jo det. Et lille Andre barn. gange er det meget sammensat. Ja, og det her lille barn her, som havde været 3 år, i hendes verden var det jo meget reelt. Hun blev forladt. Men havde hun været lidt ældre, så havde hun jo godt haft forståelsen for, at mor bare gik i kælderen for at vaske tøj og kom tilbage igen. Ja, eller hun blev gået ned og kigge, eller... Ja. Eller... Ja. Ja. Det var første spørgsmål. Eksempler? Ja. Er det fint nok her? Men hvad var det nu de første? Et spørgsmål var, hvorfor handler jeg, som jeg gør? Så man kan sige, det er jo meget, hvis man skal skitsere det meget simpelt, så handler vi ud fra typisk nogle tidlige oplevelser, som vi har, som vi ligesom bruger i en ny situation. Ja. Så vi bagudrefererer, og det gør vi tit ubevidst. Ja. Så vi er ikke klar over, hvor stammer den her adfærd fra. Vi er ikke klar over, at der måske ligger en angst bag det. Nej, fordi hvis der vi handler ud fra, hvis vi nu tager emnet op omkring det indre barn, når vi oplever det indre barn, så er det, at det bliver faktisk låst fast i tid. Så det bliver frosset i tid, og derfra så går det meget, meget langsomt. Altså det er som om det hele går i slow motion. Det er også, når vi får oplevelsen af, at alting er mega uretfærdigt, så det er faktisk det indre barn, der taler. Ja. Det er så uretfærdigt, det hele. Og det er jo ikke den voksne del. Hvis man sådan virkelig mærker ind i det, så er det ikke den voksne, der taler. Så er det den del af dig, der har oplevet noget som barn, der taler. Og når det indre barn begynder at reagere på sig, så er det, at vi skal jo lære os selv at få fat i den her indre barn her, den her indre del, og arbejde med den, og give den noget selvkærlighed og noget omsorg. Indre barn har jo nogle... Altså der er noget kærlighed i det indre barn, der er nogle ressourcer i det indre barn. Der er nogle evner i det indre barn, som vi faktisk glemmer at bruge.
Fordi det indre barn har jo lært sig selv ikke at... Altså har måske ofte lagt en dæmper på sig selv. Ja, det kan være sådan noget, at man har glemt at tale ud fra, hvordan man har det. Ja. Man har glemt at sige lige frem, hvad man har brug for. Ja, fordi babyen skriger jo. Ja. Når den er sulten, så skriger den. Og det er jo en drift, ikke? Når den er træt, så skriger den. Når den skal skifte sin blæ, så skriger den. Den skriger bare. Den skriger bare, så den giver jo udtryk for sin behov, det lille baby. Men det, når den så bliver lidt større og får den her løftede pegefinger og får at vide, at det må man ikke. Man må ikke give udtryk for sin behov. Ja, lige præcis. Det er, hvis der jamen det er meget normalt, at der i familie er nogle, forældrene har også nogle forskellige knapper, der bliver trykket på. Ja. Og når forældrene ikke bryder sig om de knapper, der bliver trykket på, eller gerne vil ses på en bestemt måde udefra, så bliver der alle de her begrænsninger i, hvad man får lov at udtrykke. Ja. Og når man så ikke kan huske, hvor det kommer fra, måske ikke har lukket det helt ned og slet ikke kan mærke, hvad der sker, så bliver det sådan et mysterie. Ja. Hvorfor gør jeg sådan her? Og det oplever jeg jo tit i mine klienter, at de siger, at jeg kan slet ikke mærke mig selv. Ja. Altså, og det er jo meget behageligt ikke at kunne mærke sig selv. Ja, det er ret ubehageligt. Fordi så kunne du jo heller ikke mærke, hvad dine behov er. Ja. Så det er ret voldsomt følelse. Altså det ikke at kunne mærke sig selv er jo i virkeligheden også noget, og er jo også at mærke noget. Men man kan ikke mærke sine behov, eller sin drift, eller sine følelser på den måde, som er god for en. Ja, så man kan sige, det er jo meget god... Det at opdage, at man ikke kan mærke det, eller ligesom tage fat i, om der er noget, jeg ikke kan mærke, er en meget godt første skridt til at gå ind og så opdage, hvordan kommer jeg ind og komme til at finde ud af. Der kan vi bruge terapien eller pæn hypnose og så videre til at gå ind og arbejde med ting. Ja. Nogle gange kommer det faktisk ret hurtigt frem i samtalen. Måske ikke lige nøjagtigt, hvor det kommer fra, men det kommer i hvert fald ret hurtigt frem, hvad det er, man ikke kan mærke ind i, fordi man kan afdække situationerne, og er det en generel ting, er det en bestemt situation. Så man kan jo ret hurtigt, når man afdækker tingene, finde ud af, hvad det er, man ikke kan mærke, og i hvilke situationer, man ikke kan mærke sig selv. Men tit er det jo også situationsbestemt. Selvom det er flere situationer. Ja. Så er det jo et område. Ja, hvad tænker du, det kan være? Jamen, man kan jo have en situation, som fungerer godt i forhold til nogle venner. Men så fungerer den ikke så godt i forhold til ens far. Eller fungerer ikke så godt i forhold til ens mor. Eller der er forskel på, hvor godt den fungerer i forhold til ens forældre. Ja. Og så kan man gå ind og opdage, hvornår er det, hvad er forskellen på, når jeg er med mine venner? Ja. Hvad er forskellen på, at jeg er sammen med mine forældre, eller sammen med hver for sig? Ja. Og så kan man gå ind og opdage, hvad. Så kan man opdage ressourcen, når man er sammen med sine venner, eller når man er sammen med sine forældre. Hvad er det, man gør anderledes? Ja, lige i den her situation føler man sig måske mere tryg. Fordi man har i de relationer med sine venner har opdaget, at der er plads til, at der kan sige fra. Så der kan være en kultur i den menneskeskreds. Ja, en forståelse måske. Hvor man udtrykker, hvordan man har det. Ja. Eller i hvert fald gør det i højere grad, end man kender fra sin familie. Ja, fordi der er ofte noget, ofte noget fordømmelse, eller noget, man er bange for at vise. Ja, man kan også opleve at komme ind i en omgangskreds, hvor det er omvendt. Ja. Hvor der var mere plads til at udtrykke sig af sin familie. Så der er egentlig mange veje ind. Ja. Jeg bruger sådan en analogi til at komme i gang med det her. Det er at tænke på sådan børns skattejagt. Ja. Hvor man siger, at skatten det er, kan man sige, det første skal jo egentlig bare opdage. Men det kan man sige, den store skat er jo at få lavet en ny strategi, få lavet en bedre måde at være i det. Det kan man sige, det er den store skat. Men så på vejen, så er der sådan nogle små poster. Og den første post er jo så at opdage, når der er et eller andet, jeg kan ikke mærke mig selv her. Så næste post er, når jeg kan ikke mærke mig selv i den her situation, men den her situation kan jeg godt. Så næste post er, hvad er forskellen? Og så tager man de her små poster en ad gangen, så hvad er sådan en lille nøgle? Ledetråd. Ledetråd hedder det. Ja. Til at komme videre til den næste. Så det er det, du snakker om, der er det i virkeligheden det der med, at man skal øge sin bevidsthed.
Ja, og det er også det med at flytte sig i forhold til et eller andet. Ja. Der behøver man egentlig kun at tage et skridt ad gangen. Man behøver kun at finde en ledtråd ad gangen. Ja. Og min erfaring er helt bestemt, at uanset hvad man står med, så står man altid med en ledtråd. Ja. Men ledtråden kan være en hovedpine, eller en blokering, eller en sorg, eller kedattighed, eller man føler mindre værd, eller mere værd i en situation. Så der er altid sådan lige noget, man kan tage fat i og finde en nøgle i. Ja. Skal vi lukke den her, og så tage det næste spørgsmål? Ja. Spørgsmålet er, hvorfor reagerer jeg, som jeg gør? Hvorfor reagerer jeg, som jeg gør? Ja, men der er vi jo så lidt tilbage i det, jeg snakker om tidligere omkring det her, det indre barn. Lad os antage, at du kommer fra et hjem, hvor at din far har skældt dig ud meget, og din mor har været alkoholiker. Som lille barn i sådan et hjem, nu er det meget groft, ikke? Men som lille barn i et hjem som det her, der kommer man jo hurtigt til at tro på, at man skal klare sig selv. At man ikke kan få hjælp fra andre. Det vil sige, man opsøger ikke hjælp, når man har brug for hjælp. Men man kan have tendens til at blive meget løsningsorienteret. Altså at man hele tiden planlægger. Meget handlende. Ja, meget handlende. Ja. Hele tiden skal sørge for tingene, hele tiden skal have antennerne ude, sådan så at man er sikker på, at alt er, som det skal være. At der er ikke noget, der sejler. Så der kan godt opstå noget angst. En coping-mekanisme, har vi snakket om også. Ja, præcis. Så når man som lille barn er der, så laver man jo netop den her kontrakt med sig selv, som hedder, jeg skal klare mig selv. Der er ingen, der kan hjælpe mig. Der er ingen, der ønsker at hjælpe mig. Der er ingen, der kan hjælpe mig. Jeg kan ikke få hjælp fra nogen. Jeg kan kun stole på mig selv. Og man skal også hjælpe dem omkring en, for at slippe forældrene. Ja, lige pludselig så kommer det, fordi så for at få ro på inde i kroppen, for når far drikker, og mor hun gør noget andet, så kan man have tendens til, som den lille barn man er på det tidspunkt, at begynde at skabe, altså få ro omkring sig ved at slukke de der ildebrænde. Og ildebrænde, det kan være støj, det kan være ballade, det kan være skænderier, det kan være alt muligt af den slags. Så for ligesom at slukke de her ildebrænde her, så går man ligesom så pleaser man. Så begynder man at sørge for, at der altid er ryddet op efter en. At man ikke roder. At man altid laver sine lektier. At man er dygtig i skolen. At man altså på den måde hele tiden sørger for at være på toppen. Så der ikke er en finger at sætte på dig. Ja, så man bliver sådan perfektionistisk, kan man sige. Ja. For der er ikke plads til fejl. For de har en eller anden negativ konsekvens. Ja. Og det er noget, man ligesom har lavet en kontrakt med sig selv om. Og igen, når du så tager den kontrakt ind i dit voksenliv, så kan man leve med den kontrakt i en årrække. På et tidspunkt, så bliver du træt. Ja, så er den der knækker. Meget træt. Ja, så bliver du meget træt. Det kommer også til at blive en udfordring, når man så kommer ind i nogle andre relationer. Ja. For så står man lige pludselig i en situation, hvor man ikke kan bruge den strategi mere. Når man bliver udfordret på nogle andre områder. Ja, det er jo det. Så de rutiner, man har, passer måske ikke lige nu her. Nej, det er rigtigt. Lige pludselig, så dur det ikke længere at køre den strategi. Og det sunde ved det er, så kan det være, at man kan opdage, at der er noget, som strider ind i noget ubehag. Ja. Ubehag er sådan, kan man sige, tit sådan en god nøgle til at opdage, at man går ind i noget nyt, eller noget, man ikke kender. Ja. Så kan der være sådan nogle coping-mekanismer, hvor man hele tiden prøver at undgå det her ubehag. Ja. Hvor man kan sige, at det ofte er ret sundt at gå ind og interessere sig for, hvorfor opstår det her ubehag. Ja. Og finde noget at arbejde med det. Og det er jo der, hvor man ofte lukker ned og ikke mærker sig selv. Ja, det er ubehageligt at føle ubehag. Og det der med, at man ikke mærker sig selv, det går også nogle gange hen i at blive der, hvor man bliver grænseløs. Grænseløs, altså hvor man simpelthen ikke mærker sine grænser. Man ved ikke engang, hvor grænsen er.
Det vil sige, at man overskrider sine egne grænser, og når man har gjort det tilpas nok mange gange, så er man jo blevet grænseløs. Ja. Fordi hvis mor og far har overskredet dine grænser gang på gang, så overskrider du til sidst også dine egne. Ja, man lukker ned for sin medfølelse med sig selv. Ja, præcis. Ja. Og det vil sige, for at kunne mærke sig selv, eller for at kunne finde grænsen, så kan man finde på at gøre nogle ting, som er virkelig dårlige for en. Ikke? Altså køre 300 km/t på motorvejen uden hjelm på. Drikke sig i hegnet, stang Bacardi hver eneste weekend. Prøve stoffer. Træner fuldstændig vanvittigt. Overspiser. Ikke spiser. Altså gør nogle ting, som bare er virkelig dårligt for ens helbred. Både mentalt og fysisk. Ja, man bevæger sig væk fra sig. Man mister måske også fuldstændig føling med ens værdier. Ja. Man søger grænsen. Men det er egentlig et råb om hjælp til at hjælpe mig med at finde grænsen. Når man gør de her ting. Når man laver den her form for selvskade. Jeg synes, der er et spørgsmål også ligger. Hvorfor reagerer som man gør? Der ligger også meget med reaktion i forhold til andre mennesker. Ja. Så hvorfor reagerer jeg, som jeg gør i forhold til andre mennesker? Og det er jo igen noget med at navigere ud fra sine egne behov. Og noget af det er sådan nogle meget hurtige reaktioner. Noget, hvor der slet ikke har været noget tanke involveret. Man bare kører på en autopilot. Og det er jo alle de her små begivenheder tidligt i livet, hvor man har fundet ud af at justere ind. At når jeg reagerer lige præcis sådan her, i forhold til denne situation med barndom, så får jeg det her. Og når så senere livet kommer ind i en situation, som minder om, og så reagerer man anderledes, og får et andet resultat, så kan det være ret forvirrende. Og så er det også der, man måske begynder at tænke, så er det meget at gøre noget forkert. Fordi jeg får ikke det, jeg plejer at få. For eksempel. Og den der oplevelse af at føle sig forkert, den tror jeg, der er mange mennesker, der kan genkende til at føle sig forkert. Måske i hvert fald i visse tidspunkter af ens liv. Hvis man ikke lærer at blive bevidst om de her mekanismer her. Jamen, det er jo alt fra en lille pinlighed til, at man slet ikke tør at se de mennesker igen. Ja. Eller flovhed over at have de tanker, man kan have om sig selv. Der er sådan en, som jeg tænker på en gang imellem, i forhold til en situation, som jeg tror mange kender, som man kan bruge på også at måle på, hvor ligger man egentlig med sig selv. Altså det med, man forestiller sig, at man for eksempel går ud fra et lokale, det kunne være arbejde, skole eller andet, og så kommer på toilettet. Og så på vejen fra toilettet, på vejen hen, hvor lokalen man kom fra, der kan man høre nogen, der griner. Og så det øjeblik, man går ind i døren, så stopper man grine. Så hvad tror man i den situation? Tror man, at de er stoppet med at grine, fordi de griner en, og nu kommer man ind i lokalet? Tror man, at at latteren bare var færdig? Eller tænker man overhovedet ikke over det? Nej. Og alle tre situationer fortæller noget om, hvordan man selv opfatter sig selv. Ja. Lige præcis. Det selvbillede, man har på sig selv. Og det har jeg faktisk gennem mit liv brugt til at måle mig selv på nogle gange. I forskellige situationer, så har jeg taget den her frem. Hvis den her situation nu var det, jeg lige har beskrevet, hvad er det så egentlig, jeg tror? Den synes jeg er meget god at lege med. Jamen, det er den også. Og tage den situation, der troede jeg det her, så prøv at lægge den over på den her situation og sige, hvad sker der egentlig i mig? Hvad er det, jeg antager? Hvad er det, vi tolker? Og vi har det med at tolke ud fra, at nu siger jeg noget med måden, at vi stiller os selv forrest. Det, sådan kalder jeg det, ikke? At vi ligesom, det er altid mig, det handler om. Og det er man tror, man er verdens centrum. Ja, man tror simpelthen, at man er verdens centrum. Man tror simpelthen, at det hele det handler om mig. Ja. Jeg er den eneste, der har problemer, for eksempel.
Eller at de andre har det aldrig sådan, at jeg er den eneste, der har det sådan der. Ja, men også forestillingen om, at andre mennesker har så meget fokus på en. Ja. Og det har de tit ikke. Overhovedet ikke. De fleste mennesker, de er jo fokus i sig. Ja. Og tænker slet ikke på, hvordan de reagerer, eller på den her person. Måske de slet ikke set, at man er kommet tilbage i rummet. Så det her med, at man ligesom tror, at man er i centrum af det andre gør, og alt det, der sker, det passer faktisk aldrig. Nej. Det passer måske, hvis man går op på en scene til et comedy show, men så er der også stadigvæk nogen, der står med deres mobiltelefoner og heller ikke opmærksomhed. Ja, og så har folk betalt for ligesom at se på dig, men når man står i køen i Netto, og du kigger der omkring, så står folk faktisk altid og kigger på deres telefon, eller kigger op i luften, eller kigger på ned i deres madvarer. Altså, det er sjældent, man får øjenkontakt med folk i køen i Netto, for eksempel. Ja, så der er nærmest kun den interaktion, der er måske med den foran, eller den bagved, eller den, der sidder i kassen. Ja. Alle andre, de har travlt med deres eget. Ja. Og uanset hvad tanker de har, så er det jo også deres tanker. Ja. Og deres tanker handler om deres indre liv. Ja. Det er rigtigt. Så selvom man kan trigge noget i andre, så handler det jo i sidste ende mest om dem. Ja. Det er meget godt også at tænke over. Ja. Og derfra den der reaktion, som hun skrev der med, at hvorfor reagerer jeg, som jeg gør. Netop det der med, at man reagerer jo, fordi man tolker. Altså, nogle gange så tolker man på, at det er ens selv, der er noget galt med, eller det er en, der har gjort noget forkert, eller... Man kan også tolke omvendt. At de andre, der ikke kan lide en. Ja, eller at de tror nok, jeg er mega fed. Ja. Altså, at jeg er et eller andet specielt. Ja. Den kan man også sagtens tolke på. Ja. Og der kan man jo gå ind, der kan man tage lidt videre til, hvorfor, hvad er det, jeg vil have fra andre? Siden at jeg synes, de skal sætte mig op på en pedestal og gøre mig specielt. Ja. Så man kan sige, det med, hvorfor gør jeg, som jeg gør, det kan være utroligt sammensat. Og for at finde ud af det, jamen, så må man simpelthen, så skal man til at ligesom at gå de her trin. Og gå ind og se på, hvad der sker i mig. Reagerer jeg sådan i andre situationer? Hvilke andre situationer reagerer jeg på? Det er så meget unikt for den her situation. Og gå tilbage, hvor startede det her? Hvornår lærte jeg det her? Også mange af de ting, som vi lærer, er jo for sådan det barnlige sind, som er, kan man sige, ret uoplyst i situationen. Og det er tit, at man som barn fortolker noget, ens forældre gør, og har en helt forkert fortolkning af det. Og det er ikke fordi, der er noget i vejen med en som barn. Man har bare ikke det der perspektiv. Man kan ikke se så langt ud. Man har ikke så meget historik at måle på. Nej, man har ikke den erfaring. Man har ikke den erfaringsgrundlag, hvor man kan sige, nå ja, der var den situation, der var sådan og sådan. Ja. Men så kunne det være sådan, eller måske lige en anden situation. Ja. Den har man bare ikke. Nej, ikke som barn. Og når den side af en så ikke er vokset op med resten af en, så hænger man den der... Den er ikke fuldt med tiden. Ja, lige præcis. Så hænger man den der med, så reagerer man sådan der, eller tænker sådan der, eller føler sådan der. Ja. Og så er det jo, så er det jo netop, man tror, at man opnår kærlighed eller anerkendelse ved at gøre noget på en bestemt måde, for eksempel. Hvis der er ildebrand, som jeg snakkede om, altså ballade og larm, ikke? Hvis nu jeg gør noget på en rigtig måde, på den måde, så får jeg anerkendelse, så får jeg kærlighed. Og det er jo der, pleaseren bliver født, ikke? Ja. Og der, hvis man så tager begreberne selvkærlighed, drift og lyst ind i, hvordan passer de så ind i her, kan man sige? Man kan sige, hvis det er den her, hvordan reagerer på andre, så kan man jo opdage, hvis man ud fra ens reaktion, at man kan en ikke-reaktion. Og man kan en voldsom reaktion. Så hvad er det for en strategi, der ligger ind i den her? Når man ikke reagerer, er det så, hvad er det for et behov, der ligger bagved? Er det fordi, at man ikke ved, hvad man skal gøre i situationen? Er situationen ukendt?
har man lyst, eller har man ikke lyst? Ja. Det her med, det har vi også snakket om nogle gange. Ja. Hvorfor er der en situation, hvor man ikke har lyst til at gøre noget? Ja. Og hvorfor har man hvor er der en situation, hvor man har lyst til at gøre noget? Og ikke lyst kan jo være, at der er noget, man vil undgå. Det er frygtbaseret. Ja. Så jeg vil gerne undgå jalousi, jeg vil gerne undgå at fremstå pinlig. Ja. Så jeg har ikke lyst til at gøre det. Jeg vil ikke sætte mig selv i den situation. Ja. Så man går ind og laver sådan en slags handlingslammelse, eller hvad kan man sige? Det gør man lidt, ikke? Hvor man kan have meget lyst til at stille sig op og vifte med armene, eller råbe og skrige, eller er jeg så ude i, at her har jeg virkelig lyst til at gøre opmærksom på mig selv, og her har jeg virkelig lyst til at sige fra. Så er der også lysten, som jeg ikke handler på, men som bare er sådan en lyst, der står i en. Ja. Og hvor man ikke ved, hvor man skal stoppe. Man har virkelig lyst, men man står i den. Nej. Og det kan være sådan noget med, at man har tidligere haft en adfærd, man ikke længere vil have. Man har for eksempel reageret meget med vrede. Ja. Og det vil man ikke gøre mere. Men man har ikke fundet nogen bedre måde at gøre det på. Ja. Det kan også være noget spilafhængighed, altså en form for afhængighed. Nå ja. Man har hele tiden lyst til at sidde og spille et eller andet på mobiltelefonen. Eller... Fordi det skaber jo også, det fratager jo også sin frihed. Hvordan det? Altså hvis du hele tiden skal sidde og kigge på din telefon, og hvornår er der nogen, der har skrevet, og altså så kan man kan simpelthen tage sig selv i, at man ikke kan lade den der skide telefon ligge. Mm-hmm. Men bare hele tiden har overblik, eller hele tiden føler, at man skal kigge på den. Mm-hmm. Og det er så at opdage, det er jo den første skridt. Det er det. Det er at sige, når jeg har den her adfærd. Ja. Hvad er det for en lyst i mig? Ja. Hvad er det for stimuli, jeg får? Ja. Så når det siger så sidder man jo straks med til, hvad er det den selv? Hvem har skrevet til mig? Hvem vil mig noget, ikke? Ja. Hvad er det? Pavlovs hunde? Er der ikke lavet en Pavlovs hunde, der jo lavet den der, hvor at han får dem til at savle på et tidspunkt, ikke? Hvor han giver dem noget mad, og så savler de jo så. Nå ja, det er det her forsøg, hvor man vil påvise, at hundene kan trænes til at savle ved forventning om, at der kommer mad. Ja. Ja, for den bliver trænet, og på tiden så tager man maden væk, og så savler de stadig. Ja. Og det er jo egentlig det, telefonerne her. Vi er jo ligesom blevet til Pavlovs hunde. Altså, om vi ved det eller ej, men det er vi sgu. Altså, lige så snart den siger bip bip, eller bling, eller noget andet, så reagerer vi ind i, om vi ved det eller ej, men det gør vi. Den vækker vores, vi bliver vækket, altså vores bevidsthed, eller det vi laver, eller det vi er i flow med, det bliver rettet hen på telefonen. Ja, vi bliver trukket ud af det, vi har gang i. Ja. Også selvom det er noget, vi hygger os med. Ja. Også selvom det er noget, vi kan have lyst til at sidde og lave, så bliver vores fokus rettet væk. Ja. Fordi den bliver indlært. Så det er jo lidt spændende også med lyst. Altså, det kan jo også være noget indlært. Ja. Så lad os prøve at se på, hvad er altså driften, og hvad er lysten, og hvad er det selvkærlige. Det selvkærlige, kan man sige, det er jo at på en måde at forsøge at opfylde et behov. Og der kan være, det er jo selvkærlighed i sig selv, men så kan der også lægge selvkærlighed i en handling, ligesom der lægger en drift i en handling. Hvor man kan sige, at den selvkærlige handling, det er jo for eksempel at handle ud fra sine værdier. Hvor driften kan være at handle ud fra et gammelt overlevelsesinstinkt. Hvor man for eksempel bruger noget indlært. Ja, men det kan være, at man bruger en nedladende bemærkning, enten for at hævde sig, eller for at få opmærksomhed. Ja. Det kan være, at man trækker sig. Ja, eller bruger noget til at dominere en situation. Ja. Eller bruger noget underdanighed. Ja. For ligesom at det kan være for at blive beskyttet. Det kan være, at man har lært, at i den her situation, der er det bedste, at jeg bare lige føjer mig. For ellers så får jeg en på kassen, for eksempel. Eller bliver skældt ud, eller eller et eller andet, ikke? Der er en større konsekvens ved det. Ja, så man kan sige, at driften er en selvbeskyttelsesstrategi,
som man har tillært, fordi i den her situation, der er det bedste under dagen, ellers så var der en eller anden negativ konsekvens i en eller anden grad. Det kan også være, at man har en eller anden, på et eller andet tidspunkt har troet, at hvis man ikke gjorde sådan og sådan, så ville ens forældre ikke tage sig af en. Nej, præcis. Og det kan også være helt reelt, at forældrene ikke vil tage sig af en, hvis man ikke gjorde sådan. Ja, præcis. Så nogle af dem er noget, man har, kan man sige, opdigtet ud fra en lidt primitiv synspunkt, eller opfattelsesperspektiv, og andre ting er helt reelt. Ja. Men i hvert fald så lærer man sig nogle strategier. Man lærer at være i verden på en måde, hvor det giver mest benefit for en selv. Ja. Hvor man får hvor man overlever. Hvor man får følelsen af, at man får kærlighed eller anerkendelse. Eller omsorg. Eller... Ja. Og det kan være enten være det, man gør, det man siger, men ikke via den, man er. Det er ret ofte der, hvor at den filmen knækker. Ja, for det ligger på handling. Ja, det ligger alt sammen på handling i, hvad man gør, eller hvad man siger. Og det der er lidt, og det der så er lidt komplekst i det, det er, at det ligger på handlingen, men hele den her drift ligger tit på identitetsniveau. Og det er der vi så ender ud i identitetsniveau. Det er der vi så ender ud i, hvad jeg har. Har du set mit flotte armbånd? Har du set mit flotte ur? Har du set den bil, jeg har? Og har du set mit hus? Og har du også lige set? Så der begynder det lige pludselig at tilte over i, hvad jeg har. Fordi det er ligesom sådan vippen til på den her selvværdsvippe her, ikke? At der selvværd er i bund, jamen så, hvis nu jeg viser dig alt, hvad jeg har, jamen så tipper den ligesom... Ja, eller hvad jeg har præsteret. Præsteret, ikke? For eksempel. Ja, hvad jeg kan gøre. Ja, jeg har lavet en Ironman, eller... Ja. Blevet nummer 1 i... Så kom, præcis, så lige pludselig, så er selvtilliden, det er der, man ligesom pynter på det. Men selvværdet, det er stadigvæk i bund. Ja, der er sådan meget, kan man sige, normalt billede på selvtillid og selvværd, ikke? Hvor selvværdet er roden på træet. Ja. Og selvtilliden er kronen. Ja. Og et træ, som har en stor rod. Det kan stå og sveje i vinden, eller stå helt fast, uden at bevæge sig. Ja. Og har egentlig ikke behov for en stor krone. Nej. Hvor man kan sige, hvor træet, hvor der er hele båret selvtilliden, det har en små bitte rødder og har en stor krone. Og der skal næsten ingenting til for det vælter. Den er meget sjov, sjov analogi. Ja, det er det. Men det er jo der, hvor driften, som du nævnte tidligere, altså kommer op på identitetsniveau, ikke? Hvem er jeg? Ja, hvem er jeg? Er der mig, der gør noget forkert? Er den næste? Altid. Hvad er forkert? Ja. Der er sådan en NLP, der siger, at der er ikke noget, der er forkert. Alting er bare feedback. Ja. Man kan sige, der er jo altid et resultat af en handling. Ja. Og hvis resultatet er anderledes end det, man gerne vil have, så kan man måske godt tænke lidt på, om det i hvert fald skulle justeres. Ja. Og en god måde at kigge på, om det skal justeres, kan jo lige nuagtigt være, hvad var det egentlig, jeg ønskede? Og det er jo der, vi tit og ofte, når jeg får klienter ind i hvert fald, så ved de godt, hvad de ikke vil. Ja. Jeg vil ikke være tyk, jeg vil ikke være alene, jeg vil ikke være ensom, jeg vil ikke fejle, jeg vil ikke... De ved udmærket alt det, de ikke vil. Jeg vil ikke have angst, jeg vil ikke være bange. Ja. Så de ved godt, hvad de ikke vil. Ja. Når man så spørger mere lige direkte ind i, hvad de så gerne vil, så kan man... Jeg ofte oplever i hvert fald, at jeg kan spørge om det samme spørgsmål både 3 og 4 og 5 gange. Og de kan simpelthen ikke svare på det. Folk ved nogle gange ikke, hvad de vil. Nej. Fordi jeg har aldrig tænkt i de baner. Jeg har aldrig tænkt på, at hvorfor skal man tænke på, hvad man i virkeligheden gerne vil. Fordi ofte, når man kommer, mange gange kan jeg høre i hvert fald med dem, der kommer til mig,
at så fortæller de om noget, og det er den samme historie. Jeg kan høre, at de har fortalt den igen og igen og igen og igen. De er simpelthen gået den her slaviske vej med dårlig barndom, eller hvad det nu har været. En far, der er død, eller noget andet. Den samme fortælling går igen og igen og igen og igen. Har du oplevet det i din? Ja, meget. Og det der med, at man hænger fast i den her samme fortællinger og samme beretninger, og ikke, det gør jo, at du slet ikke har tanken på, hvad du i virkeligheden gerne vil. Men sådan havde det jo også selv, kan jeg huske. Ja. I stor grad, inden jeg gik i gang med at arbejde med mig selv. Ja. Jeg kan ikke huske, hvornår det skiftede over. Men det har jo i hvert fald været et fokusskift i mit liv også. Ja. At finde ud af, hvad er det egentlig, jeg vil. Ja. Jeg kan også huske, dengang jeg startede på hypnoseskolen der, så kom man jo op, så skulle man arbejde altså, i rundkredsen, så blev man sådan en kanin, du ved, ikke? Ja, og bare sidde foran de andre. Ja, der kan jeg da huske, Ip, han sådan skulle lave en eller anden øvelse på mig, men hvad ved du så? Men jeg vil i hvert fald ikke, og jeg sad præcis sådan der, og fortalte i hvert fald, hvad jeg ikke ville. Hvad ved du så? Jamen, det ved jeg ikke. Jeg vidste det heller ikke. Ja. Og det er jo meget fint med de der, du snakker om analogien omkring de her skattejagt her, og de nøgler, der ligger. Ja. Dem finder man jo ud af via terapi. Ja, man kan sige, en af de, de terapeutiske værktøjer, det er jo at gå ind og finde ud af, hvad føles så rart? Ja. Hvad føles rart for dig? Ja. At tænke på? Ja. Hvilke mål føles rart for dig? Ja. Og det er jo der, hvor du i virkeligheden, fordi hjernen er faktisk lidt dum, ikke? Vores den menneskelige hjerne kender ikke forskel på, om den har prøvet det, eller om den bare tænker sig frem til det. Altså visualisering er derfor, det er jo derfor hypnose blandt andet er rigtig godt. Fordi i hypnose, der kan du jo blandt andet sådan komme dybere ned i den visualisering i, hvordan det så vil være rart for dig at gøre tingene anderledes. Ja, man skaber nogle, kan man sige konkret, nogle billeder på det mål, man gerne vil være i. Ja. Og for forankre nogle følelser i det. Ja. For forankre nogle værdier i det måske. Ja. Og også for forankre, hvad resultatet er. Ja. Så man begynder at skabe en omskriver historien, kan man sige. Ja. Og hvad var det, hun spurgte om til sidst? Hvorfor... Hvordan kan jeg blive bedre til kommunikation? Ja. Jeg synes, det starter med at finde ud af, hvad man gerne vil i de forskellige situationer med kommunikation. Ja. Hvad er det, man gerne vil? Ja. Nu kommunikation er jo, alt er jo kommunikation på en eller anden måde. Vi har en kommunikation inde i os selv. Vi har kommunikation mellem alle andre. Og vi har en konstant kommunikation inde i os selv. Der er den nonverbale kommunikation, som er 90% af den måde, vi udtrykker os på. Ja. Så har vi tonaliteten. Ja. Ja. Er den der, ikke? Og så har vi jo det, vi siger. Ja. Og måden, vi siger det på. Og situationer, hvor man bruger ironi, for eksempel, hvor man siger det modsatte. Ja. Ja, det er meget forvirrende. Ja, men jeg havde en periode, hvor jeg havde givet mig selv en opgave med at stoppe med at bruge ironi. Ja. Hvor stammede det fra, tror du? Din ironi. Hvorfor brugte du den som strategi? Dengang ville jeg meget gerne lave sjov med alting. Måske en form for underdanighed. Der lå i hvert fald noget opmærksomhed i det. Ja. Og så lå der noget... brugte det også til at prøve at prikke til folk for at skabe en adfærd. Ja. Så man siger tingene, for eksempel sarkasme. Det kan man jo godt bruge til at prøve at få folk til at skabe en adfærd. Når man ikke har fundet ud af, hvordan man kan sige tingene direkte. Ja. Så bruger man sarkasmen eller ironien som en måde, man tror, man kan nå ind i folk på. Ja, eller lave sådan nogle små hentydninger, så man slipper for at sige det direkte. Så har man lagt ansvar over på den anden. Ja.
Nå, de kan nok godt forstå en hentydning. Så skal man ikke stå til ansvar. Ja, så kan man lige fedte den af på ham. Ja, smart nok. Men det synes jeg, det tog mig lang tid at finde ud af på rigtig mange områder, fordi jeg faktisk er ironifælde inde i stort set alt. Det tog mig lang tid at finde ud af, hvad kan jeg så sige i stedet for. Ja. Så det her med, hvordan kan man blive bedre til at kommunikere, det er måske, altså først og fremmest tænker jeg, det er jo at finde mod til at være ærlig. Jeg har talt ud fra sin egen banehalvdel. Ja. Fordi mangler de af en eller anden diskussion eller en uenighed, så er det over i, hvad de vil have den anden gør, eller hvad de fortolker den andens handling som. Eller du får mig til at føle mig. Ja, eller du gør mig sur. Ja. Eller så bliver jeg også vred, når du gør. Ja. Så det med at tage udgangspunkt i sig selv, lægge mærke til sine egne reaktioner, og tale ud fra egen banehandel. Ja. Og ud fra egne behov og drifter. Ja. Så er vi lidt tilbage til den igen, ikke? Ja, lige præcis. Det kræver noget omlægning. Ja, det gør det. Noget bevidsthed. Ja. Det kræver også, at man eksperimenterer og leger med det. Ja. Og man starter altid, hvor gader er lavest. Altså når man laver sådan nogle ting her, skal ud og ændre på sådan noget. Så nytter det ikke noget, at vi starter der, hvor at med chef på arbejdet, eller altså så starter man helt dernede i bunden, hvor det er medarbejderen i Netto. Men man starter et eller andet sted, i et sted, hvor man føler sig tryg. Og det er jo typisk sin mor, eller sin far, eller sin hund. Eller går til noget rollespil. Ja, præcis. Eller der er jo også sådan nogle, der er jo mange, Danmark er der efterhånden mange forskellige ting, man kan gå til i forhold til at arbejde med sig selv. Ja. Og der er jo også nogen, der laver sådan nogle, en af mine tidligere kollegaer, han var sådan noget, hvor man skal gå ind i forskellige. Der er også noget som familieopstilling. Ja, det er der. Hvor man går ind. Jamen, jeg har egentlig heller ikke prøvet, men jeg har fået refereret en del gange, hvor man går ind og prøver at være forskellige roller i en familie. Ja. Det tror jeg faktisk er ret kraftfuldt. Jamen, det har jeg fået. Ja. Noget, som man også kan, det er, at man kan arbejde med at sætte sig andre sted. Ja. Og man kan lave små stoledanser med sig selv. Hvor man sidder og forestiller sig den person overfor og siger tingene, sætter sig over og arbejder med at være modtageren. Lægger mærke til, hvad sker der i. Men det kræver ofte, at man har en terapeut til at hjælpe sig. Ja, der skal man helst have noget vejledning. Ja, det skal man, fordi det er svært at sætte sig ned og gøre det, uden at blive guidet eller vejledt. Ja, men man kan godt lege med det selv. Ja. Det er ikke sikkert, at man får så meget ud af det, som hvis man går til en terapeutsession. Men man kan godt lege lidt med det. Jeg kan huske også noget, som jeg arbejder meget med, det var sådan på at tænke ind i, hvordan kunne den person, der er i forhold til, for eksempel en partner, hvordan vil det her egentlig blive opfattet? Er det forklaret godt? Har jeg egentlig sagt det, jeg mener? Er det en manipulation, jeg har gang i? Prøver jeg at få den anden til at ændre adfærd, eller holdning, eller værdier? Og det er jo der, hvor at for eksempel den bog, der hedder Girafsprog. Den tænker jeg lige på. Ja, den er meget god, fordi den har hele tiden talt ud fra fra ens egen banehalvdel, men observerende. Så jeg observerer, at du et eller andet er ked af det, eller sur, eller vred. Er der noget, jeg kan gøre, eller hvad er det, du tænker, du har brug for hjælp til? Ja. Det kan være en måde, man kan kommunikere det ud på, for eksempel. Hvis du for eksempel skal kunne lære at sætte en grænse for dig selv, eller sige fra, så er det også vigtigt, at man kommunikerer ud, ligesom NLP, der hedder den der bøf-modellen. Ja. Hvor du har brødet, så har du bøffen, så har du brødet, ikke? Hvor du har brødet, det er de bløde. Det er komplimentet. Det er komplimentet. Tusind tak. Det er dejligt, at du ser mig. Tak, fordi du inviterede mig. Det er jeg glad for. Bøffen, det kan være, jeg har simpelthen ikke overskud, eller jeg er for træt, eller jeg har ikke lyst. Ikke? Give udtryk for, at man ikke har lyst. Det kan godt være lidt. Men jeg vil meget gerne med en anden gang. Ja. Så spørg mig endelig igen. Ja. Fordi
så det man hører til sidst i virkeligheden, det er det sidste, det er den her ros her, altså det er det her, det gode af det, ikke? En ting, som kan man sige er en vigtig part i at kommunikere og være sammen med andre mennesker, kan man sige, det er det her med, at folk skal kende en, for at de også kan vide, hvordan de skal omgå en. De skal kende en for at vide, hvad man er interesseret i, hvornår man er interesseret i at være med til noget, lave noget sammen. Ja. Så jo bedre man kan udtrykke, hvem man er, hvad man står for, hvad man har lyst til, hvad man står sjovt, hvornår man gerne bare vil være sig selv, jo bedre kommunikation kan man få med andre, fordi andre lærer en bedre at kende. Ja. Og det er i hvert fald noget, som jeg har ret meget fokus på, også når jeg snakker med andre klienter om. Det er med, jamen, også når folk de antager et eller andet, hvorfor folk gør noget, så spørger jeg også, jamen, ved personen egentlig noget om dig i den her situation? Og det er jo nogle gange, at folk faktisk godt bliver klar over, at det ved, personen kender mig ikke. Eller hvordan kan personen komme til at vide? Og den her, så det er sådan en gammel en, som jeg har hørt mange gange, at sådan noget mellem par. Jamen altså, hvis du elsker mig, så kender du mig. Agtigt. Ja. Men hvordan kan man nogensinde komme frem til det, hvis personen aldrig virkelig har vist, hvem de er? Nej. Eller aldrig har sagt til og fra? Og det er jo faktisk et meget fint emne, vi kunne tage op omkring det her med at være usynlig. Okay. På et tidspunkt. Det kan du gøre. Ja. Har vi mere på den her med kommunikation? Så siger vi tak for den gang. Ja, så det der egentlig lige er, bare lige for lige at runde af, hvad er god kommunikation? Det er at give udtryk for sine egne behov. Ja. Og det første skridt til det er at kende sine egne behov. Ja. Det kan tage en del arbejde. Det kan. Ja. Det er noget, man faktisk nok kan arbejde med resten af livet. Ja. En eller anden gang. Ja. Godt. Tak for i dag. Tak for i dag.